Okay, her kommer min anmeldelse af den her film. Jeg prøver at holde handlingen spoilerfri, så I også kan se den i biograferne eller på DVD, vil jeg kun kan anbefale, at I gør. Handlingen det er, at der er de her to børn, som hedder Shita og Pasu. De vil gerne finde den her slotte i himlen, som hedder Laputa. Men det bliver mødt af nogle konflikter hen ad vejen. Det bliver jo nemlig efterfulgt af både pirater og militære, som gerne vil få fat i den her sten her, som Shita har fået af sin mor. Og her er det så, at de prøver på at løse de her konflikter her. Og jeg kan godt lide den måde, de bliver introduceret på, den konflikt, der kommer mellem dem i hvert fald. Jeg vil prøve at holde handlingsbollefri, så jeg vil ikke fortælle, hvad der sker i slutningen. Og det, jeg kunne lide ved det her, det er, at der er den her balance mellem actionscenerne og de rolige scener. Og man får den her fornemmelse af, hvordan sceneriet og selve teknologien og historien den er. Og man får den her tænkepause nogle gange, hvor man har lige holder vejret og så ser sig omkring, og man får fornemmelsen af, hvordan det er at være den verden der. Musikken, der er det, at der stemmer rigtig godt overens med, hvordan det er sat op, og der er nogle scener, hvor der slet ikke er musik på eller en lyd overhovedet, og så kan man også få den tid der til at få fornemmelsen af, hvordan det er at være der, og det kan jeg rigtig godt lide. Og jeg kan også godt lide den her tema, der er i filmen, hvor at der er nogle teknologier, der bliver involveret, selvom den her film den er blevet lavet i 1986, så er der stadig nogle køretøjer, som kan få en til at flyve og sådan noget, og det ser virkelig godt ud, og det er rigtig godt tænkt i hvert fald. Jeg kan kun anbefale, at I ser den, og historiemæssigt så kan jeg rigtig godt lide den, og det er en af de få film, som jeg virkelig har synes godt om. Og i forhold til alle de andre Hayao Miyazaki-film, som er blevet lavet, så synes jeg, at den her film her, den er en af de bedste i hvert fald. Og derfor vil jeg også give den 6 ud af 6. Jeg kan også kun anbefale, at alle ser den, også selvom man ikke er en anime-fan. Så er det en rigtig god familiefilm, og der kan godt være nogle scener, hvor at der er nogle skydevåben eller sådan noget, men det er ikke sådan, at børn ikke kan se det. Børn til 10-årsalderen kan sagtens se den her film, uden at det bliver alt for farligt. Og det bliver ikke sådan alt for børneagtigt, sådan at gamle mennesker ikke kunne lide den, eller voksne mennesker ikke kunne lide den. Så ja, jeg vil anbefale alle, at I ser den, og jeg håber også, at I vil se den her film. Så ja, tak fordi I har set med, og jeg håber, at I kunne lide den her anmeldelse, og hvis I har nogle spørgsmål, så stil dem endelig ned i kommentarsektionen. Så, peace!